Der var engang en lille by på Vestfyn. En by, hvor folk gennem generationer drømte om et sted, de kunne mødes. Et hus, hvor fællesskabet kunne bo. Allerede i 1978 skrev aviserne om ønsket. Men drømmen lod vente på sig. Men i 2025 blev drømmen til virkelighed. Hej Per. Det var nok godt. Ja, det var det. Men nu får vi lige for det, fordi de her nøgler, de passer til begge steder, de nøgler her. Altså uafhængig af alarm. Nej, det er brikken. Så er der en ekstra brikke her. De er kodet. Ja. Så er det derfor, ikke også? Det er derfor. Se, her er en ring. Her skal vi bruge. Her vil få til at stå op. Lone, hvad skal der ske herinde? Vi skal have lavet et køkken, så vi kan lave mad, når vi sætter mad i caféen. Så bliver ene frivillige, der kommer til at lave maden og servere den. Og hvad har der været herinde før? Vi er jo på den gamle station i Nørre. Og hvad er det, at vi skal i det hele taget i det her hus? Og vi er jo fin foreningen for fællesskaber i Nørre. Vi skal sammen drive et fællesskabshus her. Og der er mange lokale, der har været rare at gå med i projektet, både som sponsorer, men også som frivillige. Og vi har officiel indvielse af det her sted den 22. august. Og hvad dato har vi i dag? Vi har den 19. maj. Så vi kan både sige, at vi synes, vi har god tid, men måske det er det også svært at nå det hele, men vi når det. Nøglerne til den gamle stationsbygning blev overdraget, og arbejdet kunne begynde. Mere end 60 frivillige gik i gang. Malede, skruede, bar, ryddede op og skabte rammerne for noget helt nyt. Stationen Nørre Åbys fællesskabshus.
du sløres? Ja, ja. Hvorfor skal du sløres, Jamen, Christian? jeg skal ikke med på SoMe eller noget. Jamen, det kommer du. Nå. Du var klog nok til at gå hen til lydmanden lige med det samme. Ja, man ved man nemlig. Det er jo ligesom, det er samlet. Hej alle sammen. Velkommen. Gider ikke komme lidt herhen af? Vi venter lige til folk de får studet sig lidt sammen. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Det føles jo lidt uvirkeligt at stå her foran stationen, som ikke længere bare er et sted, hvor man enten går forbi eller venter. Men nu skal være hjertet af fællesskab i Nørre Aaby. Det her er ikke bare en bygning, det er et fælles projekt, skabt af byen for byen. Et sted, hvor vi bygger videre på historien og samtidig skaber nye minder sammen. Tak fordi I er kommet, og tak fordi I har været med til at gøre det her muligt. Velkommen til stationen. Det er jo fantastisk at stå her og kigge ud over så mange mennesker og høre dig fortælle om så stærkt et fællesskab, der får noget op at stå i Nørre Aaby. Hvor er det godt gået. Jeg er sikker på, at stationen bliver fyldt med glæde, med debat, med nærvær og samvær. Her er rigtig gode rammer for mange typer aktiviteter og positive fællesskaber fremover. Så tak for jeres mod og jeres kæmpe store indsats. Tak fordi I har valgt at åbne dørene for os, der deltager i fejringen i dag, og for alle dem, der vil komme bag fremover. Rigtig stort tillykke med det her nye fællesskabshus. Jeg glæder mig rigtig meget til at stå her i dag i midten og hjertet af Nørre Aaby, hvor man på sin vis kan sige, at fortid og fremtid smelter sammen. Jeg ved ikke med jer, men jeg synes næsten, man kan høre ekkoet fra 1900-tallets togdrift. Dampens væsen og fløjten, der tuder ved afgang. For det er som om, at historien lever i murværket lige her bagom. For Nørre Aaby, Nørre Aaby er vokset op omkring stationen. Jernbanen har ikke bare forbundet byen med omverdenen, den har formet Nørre Aabys identitet. Fælleshustanken er dukket op rigtig mange gange. Det er ligesom, kan I huske dem der, man kommer og ser i Tivoli, hvor man dunker nogen, og så lige pludselig dukker den op igen, og så prøver man igen. Det er bare dukket op, og når den gør det igen og igen og igen, så er det jo fordi, at der er behov for det. Og i dag, der skriver vi et nyt kapitel i byens historie. Det er en fortælling om, hvordan noget, som vi manglede, blev til virkelighed, fordi der er nogen, der handlede. Fordi der er nogen, der ville. Fordi vi kan noget, når vi gør det sammen. Så kære alle sammen, kæmpe stort tillykke til stationen. Brug den endelig og fyld den med liv. Tak for ordet, og giv det videre til Fien. Nu er I lige indviet kulturstedet her i dag. Hvad betyder det for kommunen, at sådan et initiativ er sat i gang? Ja, men det betyder rigtig meget, fordi det betyder meget for fællesskabet mellem mennesker, man har et sted at mødes. Og lige her centralt i Nørre Aaby. Nørre Aaby er jo opstået som stationsby omkring stationen. Så hvad er mere naturligt, end det er stationsbygningen, der også bliver det nye samlingssted i Nørre Aaby. Det er sådan fortid og fremtid, der smelter sammen herinde. Og det betyder noget for de fællesskaber, der er lokalt. Det betyder noget for Røde Kors kæmpe store frivillige sociale arbejde. Det betyder noget for de unge mennesker, som har et sted at møde. Og det betyder også noget for de folk, der gerne vil holde en fest privat eller være med til en koncert eller andet. Så det er en form for hverdagskultur, der opstår her. Jette, hvordan kan det være, at du er her i dag? Jamen det er jo fordi, at vi er super stolte af den bevægelse, vi er i gang i med at indgå i skabelse af fællesskabshuse rundt omkring i landet. Og vi har fået en stor bevilling fra A.P. Møller Fonden, som kan være med til at rulle det i gang.
Og det har været så dejligt at mærke, hvordan vores afdelinger i hele landet faktisk har budt ind og haft lyst til at kaste sig ud i det, for det er jo en stor opgave. Og for os er det vigtigt, at når de gør det, at de så også ved, at de har fundamentet, at vi har en stærk bestyrelse, der kan stå med det. Og her er der jo så den særlige konstruktion, at vi er sammen med nogle andre, og det er super spændende. Det glæder mig faktisk til at følge, hvordan det kommer til at gå med det fællesskab, fordi vi vil gerne arbejde sammen med andre om at få noget op at stå i vores lokalsamfund rundt omkring i landet. Hvordan kan det være, at du er her i dag? Fordi det er fællesskabet i Nørreby, det er noget, vi savner. Og jeg har andre strikkeklubber, som jeg også går i. Og så vil jeg prøve at lave en strikkecafé op her. Så det er også vigtigt, det er ikke bare for at strikke, men bare samvær? Bare samværet og hygge i blandt unge og ældre, og man kan lære af hinanden. Det er så vigtigt at følge op på. Og tage nogle spil, der er jo masser af spil her, man kan lave også. Men bare det at være sammen. Så man kan også godt tage børnene med herned, så kan de spille lidt, mens man slår et par masker op? Lige præcis. Alle er velkommen, lige fra 0 år til 110, eller hvor gammel man nu er, så det er lige meget. Og hvad er det så, det her fælleshus kan, som vi står i i dag? Det, som jeg synes, det her fælleshus kan, det er en ting at beholde vores stationsbygning, som har stået tom i nogle år. Vi håber på, at det kan være et fælleshus, som laver fællesskaber generationer imellem, og at det bliver sådan et sted, hvor man kan måske dyrke sin interesse. Det kan være, at man interesserer sig for et eller andet, som man måske kunne få nogle andre med i. Og det kunne man måske gøre ved hjælp af de frivillige, vi har, og den bestyrelse, vi har, at vi kan understøtte nogle interessefællesskaber. Og så er der selvfølgelig, vi har et stort hjerte omkring unge, så vi håber på, at ungenetværk kan gøre det sådan, at der sker nogle interessante ting for unge i Nørreby. Hvad er din rolle her i huset? Jamen, jeg er jo så en af de frivillige, der er med i ungenetværket nu. Altså i den her unge gruppe for de her, der skal husere op i den her etage her på anden salen. Ja. Og hvad er det, I kan med de her unge mennesker? Ja, altså vi kan jo give dem et sted at være, og vi kan give dem noget tilhørsforhold. Altså vi kan få dem til at komme sammen og bare være. Altså i stedet for at man sidder og hænger ud nede på en eller anden tilfældig bænk, så kan de være heroppe og sidde og slappe af og hygge sig og få nogle nye venner og få nogle nye bekendtskaber. Vi kommer jo til at lave nogle forskellige aktiviteter i forhold til studiecafé. Vi har nogle gaming-arrangementer. Vi kommer til at have den her LGBTQ-café. Og hvad er det for nogle ting, rammerne er til her? Hvad kan der ske i de her rammer? Som jeg planer lige nu, så er det jo den her studiecafé, som vi kommer til heroppe på første sal her, hvor de som kan komme ind og arbejde med deres lektier. De har mulighed for at få noget støtte til at danne overblik over deres uge. Men så har vi jo så også ovenpå noget gaming, hvor de kan enten medbringe deres konsoller, eller at de så kan bruge de konsoller, vi har deroppe. Men ellers også almindelige netværksaften, hvor de bare kan komme ind og se film, lave mad, hygge, hvad det nu kunne være. Men vores håb for fremtiden, sådan meget nærmest fremtid, det er, at det vil være muligt for de unge efter skole eller arbejde bare kunne gå op på anden sal og så være der, uden man skal til at have bestemte dage. Så det ligesom bare bliver et sted, de kan være. Hvis man nu sidder derhjemme og er ung og gerne vil herned og være en del af det her og hjælpe jer, hvad gør man så? Så går man ind på vores hjemmeside, som er station5580.dk, og der har vi så en knap, der hedder UNB, som er ungenetværket, og der vil det så være muligt for, at man ligesom kan komme i kontakt med os. Hvad er det, I laver her i dag? Jamen, jeg har for at skabe noget liv og noget farve. Hvad synes du om sådan et initiativ at lave det her kultursted i Nørreby? Det er fantastisk.
rigtig, rigtig godt initiativ, og det er jo også på tide, at der sker noget i den her by her. Vi har længe savnet sådan et fælleshus, hvor vi kunne spise og spille kort og hygge os og drikke vin og kaffe og sådan noget. Claus, du er her og kigge i dag. Hvordan kan det være? Det er jo fordi, når der sker noget i sådan en lille by, så må vi jo støtte op om det. Har der manglet sådan et sted herude i dit nærområde? Ja, det synes jeg da godt. Og det er dejligt, at der er nogen, der har det og sat initiativ til at bevare det. Også de der gamle bygninger, som det synes jeg, det ser jo godt ud. Der er travlt i dag. Ja, det er der. Hvor meget kage har du serveret i dag? Jeg ved det ikke, men jeg har sindssygt meget kage af forskellige slags, altså lavkager og glutenfri, og der er også lidt vegansk, og der er lidt gufkage, og så det har simpelthen været frem og tilbage. Altså folk har været afsindig glade for det. Så I har været godt besøgt? Ja, og tænk, hvis det bliver ved. Men nu er fadet tomt, og er der mere kage på vej? Det er der. Vi er 5 koordinatorer, som skiftes til at være her. Så der er en hver gang til at låse op og lukke af og lige hjælpe til i caféen, hvis der bliver travlt. Ikke? Men ellers koordinere, tage imod leje hertil og arrangementer i caféen. Og bare være overblikket, hvis man kan sige sådan. Vi giver den videre til Kommandant. Skal vi ikke bare give dem en hånd med det samme? Nu er folk så småt. Vi har været gået hjem alle sammen. Hvordan har dagen været i dag? Jamen, det har faktisk været en utrolig god dag. Jeg vil sige, at den har været bedre, end jeg havde håbet på. Og det er jo et godt skridt. Vi havde håbet på, at der ville være 150 mennesker, og det vil jeg sige, det var der til åbningen. Og i løbet af dagen har vi måske været 300, vil jeg tro. Uden at jeg kan vide det 100%. Men ja. Jeg var i hvert fald rundt og kigge, at der var mange mennesker, og det blev taget godt imod. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan ser det ud derinde? Nu er det sådan til at komme rundt for folk. Skal vi ikke gå ind og kigge på jeres faciliteter? Vi tager den røde løber. Kom. Hvad er det, vi kommer ind til her? Her kommer vi ind til det, der bliver, eller er caféen, som er Røde Kors, der styrer caféen. 3 dage om ugen er der åben her. Og det her, det er faktisk den gamle ventesal i stationsbygningen. Og det kan man faktisk se, hvis vi går herover. Så har vi den gamle billetlue. Og det var her, at og det er derude køkkenet er nu? Ja, der er køkkenet nu. Hvad er din rolle her i huset? Ja, jeg er formand for Foreningen Fin. Og Foreningen Fin hedder Fin, fordi den hedder Fællesskaber i Nørre Aaby. Og som formand for den, så er mit job i virkeligheden at prøve at koordinere mellem alle de frivillige og alle de mennesker, som er i foreningen, om at få det bedste hus ud af det. Op ovenpå her. Ja, hvad var der oprindeligt deroppe? Ja, der var der forstanderbolig. Altså stationsforstanderen havde sin private bolig heroppe. Der har vi som Fin, der har vi lavet nogle lokaler, at de forskellige foreninger i byen kan bruge. For eksempel, de kan booke sig ind og have sådan som det her lokale, og holde møder og sådan nogle ting. Lige om lidt, så er der allerede nogen, der holder møde her i en times tid, tror jeg måske. Ja, styregruppemøde. Og styregruppemøde, det er faktisk for byens områdefornyelse. Der var en styregruppe, der styrede det, og de holder afsluttende møde. Det huset kommer til at blive brugt til. Det kommer helt an på, hvad foreningerne vil bruge det til, og hvad Nørre Aabys borgere vil bruge det til. Så vi har ikke sat alting i systemet endnu. Vi har egentlig prøvet at facilitere nogle lokaler og nogle huse og noget værk, som kan være det, som borgerne kan bruge. Røde Kors er jo også en stor del af hele det her projekt. Det er en kæmpe stor del. Faktisk så vil jeg sige, at vi fandt en synergi med Røde Kors, har gjort, at det overhovedet blev til noget.
Fordi vi var en gruppe, der havde arbejdet med det her med at få et fælleshus til byen. Vi havde faktisk arbejdet med det i flere år. Og det var det første, vi fandt ud af, at Røde Kors også havde interesse i den her bygning. Ligesom vi havde interesse i den her bygning. Og vi kunne finde et fællesskab for det, at det blev til noget. Så er vi kommet i Pakhuset, som er faktisk den gamle del af stationsbygningen, hvor alt gods kom ind og blev pakket om og sådan noget. Og i dag, så er det det sted, vi regner med, at vi kan have arrangementer, events og koncerter og hvad vi ellers kan finde på at have her. 90%, måske 95% af sådan noget som det her, det lykkes. Det er frivillige. Og det er, at frivillige brænder for det og gider bruge deres tid på det. Jeg er ekstremt imponeret over det.